Giv mig lige et øjeblik. Ja. Det bimler og bamler med de telefoner der. Så blev jeg lige distraheret. I virkeligheden. Hvad fint var det? Jeg synes, der var et eller andet. Det var sgu da mærkeligt, mand. Mm. Det var kraftigt. Kender du også det, når lige pludselig så er det bare væk? Det var fuldstændig væk. Nå, men altså, er det noget, jeg skal hjælpe dig med? Jeg synes bare, jeg havde et eller andet, jeg skulle sige til dig. Snoop Doggy Dogg, det har jeg sagt til dig. Kai for dalen. Ja. Prøv den sweet. Jeg havde en fremragende formiddag. Jeg har siddet og sweet-talket med onkel Kai. Og hygget. Men er han ikke rasende på dig? Ja, det troede jeg, men det er han ikke. Prøv, det gik fuldstændig sort, det der, du. Hvordan kan man glemme onkel Kai? Sorry, Kai. Vi skal jo have... Nu ved jeg, hvad det var! Jeg ville have spurgt dig om, hvor mange knapper der skulle være i din cardigan. Ja, det er Gregor. Ja, hej Gregor, det er Mads Adam. Ja, hej. Ja, hej med dig, gamle dreng. Hvad vil du købe? Ja, yes, sir. To sekunder, Kai. Hej. Lige et øjeblik. Hvor mange knapper der skulle være i min cardigan? Ja, den vi skal sy i aften af plovmænd, fordi vi vinder i lotto. Måde, for halvvejs idé. Hvad godt at høre fra dig, Kai, mand. Der er forløbet kun to, vel? Ja, ja. Ja. Der mangler lige to huller at fyldes ud, ikke? Jo, yes. Ja, det tænkte jeg godt. Hvordan går det med dig? Ja, men det rammer jo også, som de siger, bornholmerne der, ja, ikke? Ja, jo. Ja, jeg hov op og benene ned af, det blev forår, du. Ja. Dotterlinjerne, de står herude langs med brandstakken nu her. Ja. Du ved ikke, hvad en dotterlilje er. Nej. Du ved ikke, hvad det er, når unge damer, de begynder at løbe tynd små trusser med blomster på, du ved, så lange kjoler, vel? Ja, om vi ved det. Har du prøvet det? Nej. Nå? Ja. Okay. Kai, hvordan går det egentlig? Jo, det går sådan, at nu, jeg har lavet et lykkehjul herhjemme soon. Ja. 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 Nej, Kai, det som jeg fisker lidt efter, det er, prøv lige at fortælle Wagner og de andre, hvad det var, du lavede weekenden der. Det fortalte du mig tidligere. Det har været en sprængfarlig bombe af hygge. Ja. Ja. Jeg spiste moskosand. Ja. Sammen med nogle forskellige husbestyrer inden. Med fingrene. Og så ud jeg røven, du. Ja. Ja. Og jeg glemte at tage fedtpuderne ud. Så smager det sat, eller ikke ret godt, kan jeg godt sige dig. Kai, hvad var anledningen? Ja, men det var jo fordi en af mine veninder, hun havde fået lukket en anden veninde ind fra Kongelunden herovre, du ved at skulle hygge sig. Ja. Ja. Og hun havde lidt planter med det her, så vi røg nogle fede, du. Så kørte det bare derude af jo, ikke? Nå. Da jeg skulle komme ind i stuen og danse klokken 11:30 om aftenen, du, der tror jeg, jeg er luftpud under fødderne. Jeg havlede her i brandkassen. Kai. Der var jeg ret med gang i synagoge, kan jeg godt fortælle dig. Kai. Nå, og man fik det, det er russerne der, når de røg cigaretter i gamle dage med mundstykke på der. Og så sådan en stor flærde ind der. Bare. Det var det, vi kaldte kamelutslås tobak, du. Det, her, det var fandme nede med hårrejs, det kan jeg godt sige dig. Det var lige så øjnene, de stod stive hoved på endnu. Ja, men det var en god weekend, du. Ja. Ja. Men det var satterne med koldt, da jeg kom hjem her om morgenen, du. Men er du så blevet kæreste med nogle af dem? Hvad? Er du så blevet kæreste med nogle af dem? Nej. Du ved, jeg hader kvindfolk. Okay. Kai, nu spiller vi lige et stykke musik. Jeg har sagt til dig, du ved, ikke sådan lidt... lidt anus med glæde, det er bedre end det andet med had, ikke? Jo, Kai. Kai, vi spiller lige et stykke musik, ikke? Ja, op med håret, Kai. Ikke frem med tænderne, Bassmand, ikke? Bare spille hånden tot her. Det gør vi. Med os direkte fra Bornholm har vi vores tillægs-lotto-tals-ekspert. Det er onkel Kai Gregeren. Og vi skal have trukket to tal til aftens kupon, så vi kan forsyde os den der dynjakke af 1000 kronesedler. Ja, alt skal for os med, ja, med dejlige mønt, ikke? Men Kai? Ja. Ja? Er du der? Ja. Ja. Jeg står på hovedet og blinker med brudskiverne lige i øjeblikket. Hvorfor? For det, nu har jeg taget... Jeg har taget nogle andre tabeller i brug nu her. Nu skal det altså være. Ja, ja. Nu skal vi altså vinde. Kai, du nævnte, at du har fået installeret et form for lykkehjul derhjemme. Ja. Hvad går det ud på? Jamen, det er jo altså... Det er jo den der, du bestiller over til Grand Prix der. Ja. Ja. Hvad skal du bruge den til? Jamen, den skulle jo ind i Danmarks Radio. I skulle have et kvindotis, sagde du. Så var du næsten lige glad, hvad den kostede. Den har jeg stillet op her på en ølkast, du. Hvad er det helt nøjagtigt, du snakker om, Kai? Vi er ikke helt med. Nå, jamen det er en
fucking maxi. Et lykkehjul? Et fucking maxi, jeg har lavet om til et lykkehjul her midt i stuen. Du har lavet en puk maxi om til et lykkehjul? Ja. Okay, så er vi med. Ja, jeg har kun fået forhjulet på. Og så fra forhjulet er jeg ned til stiveren ud til skærmen. Der har jeg sat en gammel tøjklæde med en elastik op til styret. Og så står jeg og drejer på håndtaget. Og så drejer jeg, og så får jeg enden fat i Olga eller Yrsa, ligesom de gamle lykkehjul der, ikke? Ja. Ja. Og nu har jeg lige været hen og drejet med en stor spille hottentot på mig. Og jeg havnet på 40. Ja. Så det er altså en... Kaj, du må jeg lige spørge noget? Vi skal bare lige... Hvad? Ja. Ja, hvad? Det kan du få en bund i røven med. Vi skal lige være helt med. Hvad siger du? Ja. Nå, det sker du fra, ikke? Kaj. Nå. Skal vi forstå det sådan? Så du er i gang med at vælge din lykkelige lotto-tal ud ved hjælp af en ombygget Puk Maxi, du har lavet om til et lykkehjul? Ja. Ind i din stue? Ja, selvfølgelig. Kan du ikke forstå dans da? Nu er du dum igen, jo. Ej, ikke? Det er Adam, du taler til. Det er mig, der plejer at være dum, Kaj. Nå. Så, jamen, Adam, her kan jeg godt... Nå, nu skal jeg ignorere min udtalelse en lille smule. Ja. Nå, ja, okay. Det var som Kaj sagde til mig i formiddag. Du er så dum, knægt, mand. Det kan du få på skrift. Ja. Du har altså en knallert stående som et andet lykkehjul nede i stuen. Det er et lille bondehus, Kaj. Ja. Og det er en ny model til at trække nogle lottotal. Er det sådan at forstå? Jamen, det er den, Danmarks Radio har bestilt. Den bliver metallic-grøn med forkromninger alle vejen. Ja, det er den knallert, vi har talt om, Kaj, som vi gerne vil have og udløje til en lytter på et eller andet tidspunkt. Og den er undervejs, kan vi så forstå. Ja, og den har jeg under. Det er prototypen, jeg har. Står jeg hen på ølkassen. Ja. Ja. Og Kaj, hvilke farver er det? Hvad står der ned af siderne? Hvordan har du pimpet den knaller? Ja, den har jeg pimpet sådan, jeg har malet den metallic grøn. Mm. Det er grøn, det er håbets farve. Ja. Ikke? Jo. Og så er den altså på krumme overalt. Ja. Og så på siden af den, på den ene side, der står Puk Maxi P. Og på den anden side, der står Puk Maxi K. Det er fordi, det har engang været en P-model. Og så har jeg svejset pedaler på den. Ja. Ikke? Jo. Og så sætter jeg kickstarter-motoren på den, så for I er så evnesvært det ene. I kan ikke finde ud af, at du er træet ind i gang med kæde på, så jeg er nødt til at sætte kickstarter-motoren på, ikke? Ja, okay. Ja. Og så bliver det altså til en K-model, ikke? Jo. Det er derfor. Men hvad du sagde? Og så står der på skærmene. Ja. Der står, the fucking Greek. Og så står der for salen nede efter, der står, det er P3 Monkey Business. Yes. Forget me not. No, forget me not. No. Ja. Never. Er du med? Yes. Nå. Kaj, så du er i gang med at pimpe en Puk Maxi, som vi vil. Ja, du skal bare gå i banken. Ved du, hvorfor jeg sagde 40? Nej. Det er, fordi den koster 400 kroner sædler. Ja. Mm. Ja, kvitt og frit. Det er Og der er ikke noget med skatmand eller noget som helst indblanding, det er du. Nej. Det er rent naturligt. Syrlige drops og pebermønter, du. Ja. Sådan. Men skal vi så ikke, hvis det første lykkelige lottotal, det er 40 til i aften, ikke? Ja. Godt. Du er meget optaget på det her, Kaj. Så, ja. Hvad? Ja. Yep. Så lad os lige køre en tur med hjulet på den knaller der, og så finde det næste tal også. Ja, men jeg er i gang med cykelklemmen og elastikken der, så drejer jeg lige lidt på håndtaget, så ser jeg, hvad det næste bliver, du. Ja. Det er i orden. Ja. Ja. Jeg har bare spillet hården trot. Nej, vi bliver hos dig, du. Lad os bare fortælle, Kaj. Nå, jamen du, Peter, kan du lige dreje lidt på hjulet derhen? Så, nu snor den derhen. Ja. Nå. Hvad når du til, gamle dreng? 22, siger jeg. 22 bliver det. Ja. Okay. Nå. Ja. Der er forår i luften. Kaj, forget me not, mand. Ja. Vi ses. Det er 22. i år. Ja, det er 22. i år. Kaj. Stjerne er kommet, den er 18, der er for sænke. Nå. Ja. Kaj, vi ringer af nu. Nå. Ring. Vi spiller noget hot and tot, så ringer vi. Hvis du skal have en lille pro-historie næste time, så ringer du bare op, du. Det kan godt være, vi har dig røret der. Ja. Vi ser lige fordi på det. Jeg kunne jo godt fortælle lidt om heste, jo. Det ved du godt. Jo. Ja. Nummer 40 og nummer 22, det er de lykkelige lottotal fra Greger Kaj direkte fra Bornholm.